Når jeg fortæller, at jeg læser til smykkedesigner, så kan jeg se for folk, at de ikke rigtig forstår, hvad det betyder. På smykkeuddannelsen, der lærer man at designe. Man lærer stort set alt om smykker, alt fra forretning til salg. Bruge Illustrator og bruge 3D-programmer. Og hvordan man sammensætter farver og materialer og generelt om smykkernes historie. Det bedste for mig, det er værktøjer til design, og det er businessdelen. Som designer på smyk, der lærer man ligesom at forstå hele designprocessen. Man lærer at forstå markedet, man lærer designteorier, og så lærer vi det at skabe et smykke selv fra bunden. Vi lærer selvfølgelig de studerende at være kreative, men også på en kommerciel måde. Vi vil have dem ud over rampen. Altså, smykker er jo interessante, fordi de både er brugbare, men de ikke nødvendigvis har en funktion, så de kan være meget skulpturelle. Men ofte så tilføjer vi smykker en rigtig stor betydning i vores liv. Eksempelvis når man laver forlovelses- og vielsesringen, hvor man faktisk skaber et produkt, som folk kan have hele livet igennem. Smykker, teknologi og business er en 3,5 år professionsbachelor, der kan tages både på dansk og på engelsk. Uddannelsen handler om at kunne lære designe baseret på design thinking, lære produktion inden for smykker, men også markedsføre og branding af smykker. Undervisningen her på stedet, den er blandet af både noget traditionel klasseundervisning, men også en hel masse projekt- og gruppearbejde. Så det er en meget social måde at gå i skole på, og det er en rigtig fed måde, fordi at man har de her sparringspartnere, der kan være vigtige for at få et rigtig godt design. Altså for mig, der er noget af det mest fascinerende ved den her uddannelse, det er at lære om de her nye teknologier, som vi bruger til at skabe smykker med. Vi arbejder med 3D-programmer, hvor vi sidder og tegner smykkerne, og så efterfølgende printer dem i 3D-printer. Uddannelsen er jo en professionsbachelor, så det tager 3,5 år, men så ud af det er der faktisk 20 ugers praktikperiode. Mit praktikophold, det har betydet for mig, at jeg har kunnet tage nogle af de færdigheder, som jeg har lært på skolen, og faktisk videreudvikle dem ude i erhvervslivet. Og det har blandt andet været det her med at 3D-tegne og 3D-printe, hvor jeg ligesom har haft mulighed for at se, hvordan det foregår i en rigtig virksomhed. Niveauet er højt, og det kan være rigtig hektisk i perioder, når vi har de her projekter kørende. Jeg tror, at de studerende ofte bliver overrasket over, hvor tæt vi arbejder med branchen, og hvor meget gruppearbejde og teamarbejde der er her. Man skal være super professionel, og man skal virkelig læne sig op af de værktøjer, man får her. Den her uddannelse giver de studerende rigtig mange muligheder for at komme i arbejde bagefter. Ikke bare inden for smykker, men også inden for livsstil og modebranchen. Kører vi? Ja. Skal jeg rykke den? Ja, prøv at rykke lidt på den. Du lærer både, at du kan starte din egen virksomhed, men også komme ud i etablerede smykkebrands og arbejde eksempelvis med branding, business, design, produktion. Altså, der er virkelig mange forskellige jobmuligheder. Altså personligt, der vil jeg virkelig gerne arbejde som 3D-produktudvikler i en smykkevirksomhed.